Emilie, du har jo skrevet den her super fine lille artikel i det her nummer af Skolefri, hvor at du forklarer lidt omkring processen i det her med at lære at læse, set Mm. ud fra det, som du kalder et neuropædagogisk perspektiv. Selvom det er en kort lille artikel, så synes jeg bare, der er så mange spændende ting at lige sådan tage lidt fat i. Så det er jo det, jeg har inviteret dig til at komme og fortælle lidt om, og det er jeg rigtig glad for, at du har lyst til at gøre. Fornøjelsen er på min side. Det er hjerteblod, jeg får lov til at snakke om, så det er dejligt. Jeg er uddannet lærer, og så har jeg læst en kandidat i pædagogik, hvor jeg sådan for alvor dykkede ned i sådan et neuropædagogisk perspektiv. I takt med, at jeg selv tog børn ud af institutionen, og jeg selv forsøgte at få en indkomst og skabe et liv, som kunne gøre, at vi kunne gå hjemme, så lærte jeg også en hel masse i forhold til, hvad det er egentlig for nogle rammer, vi har i det her samfund, vi er i. Hvorfor vil jeg, apropos her, altså hvorfor vil jeg have, at de skulle gå i børnehave? Hvorfor skulle de starte i skole, og skulle de overhovedet det? Og jeg begyndte at undre mig over, hvorfor vi bliver ved med at tale om det enkelte individ, og hvorfor vi ikke ser på de rammer, der nu er omkring alle os individer i skolesammenhæng, og hvorfor vi bliver ved med at producere en masse børn med skoleværing. Og der var trivselsaspektet en stor del af det, og hvor kommer trivsel fra, hvordan trives vi? Og det førte mig til, hvad jeg nu kendte lidt i forvejen og dykke ned med Maria Montessori, som i 1909 allerede vidste, at jamen, der er en sammenhæng mellem, hvad vi sanser, der er en sammenhæng mellem, hvordan vi oplever verden, der er en sammenhæng mellem, hvordan vi har det indeni i forhold til, hvad vi lærer, og om vi lærer, og hvilken motivation vi har for at lære. Og det førte mig så til det, vi i dag kalder neuropædagogik, som egentlig er en beskrivelse for, hvad vi har vidst i over 100 år. Kombinationen af neuroscience, som er videnskaben, den her med, hvordan hjernen rent biologisk er wired, og hvordan den udvikler sig og modnes. Og så har vi neuropsykologien, og så er der pædagogikken, som prøver at forene det her med det biologiske menneske og det jeg vil nødt ikke kalde det åndelige, men jeg har ikke rigtig et andet ord for det lige nu. Det, der gør os til noget unikt for os selv, vores følelser og vores sansesystem i bund og grund. Og hvordan vi rent pædagogisk kan kombinere de her ting i for eksempel undervisningssituationer, eller pædagogik er jo uddannelse, opdragelse og dannelse, så hvordan vi opdrager, uddanner og danner ud fra et perspektiv, hvor vi både tager højde for, hvad kommer vi med biologisk, og hvad er der så unikt for os som individ. Kan man i virkeligheden på en eller anden måde sige, at neuropædagogik egentlig handler om, at man anlægger et holistisk perspektiv eller en holistisk tilgang til mennesket, ud fra en Lige præcis. forståelse af, at vi alle sammen er unikke? Altså kan man sådan forklare det lidt på den måde måske? Ja, lige præcis. Det er sådan et samspil af sådan 3 dimensioner. Altså det er vores hjerne, det er vores krop, og det er vores omverden, Ja. men cirkulært. Der er Mm. ikke noget, der kommer før andet. Det er ikke som tidligere tider, hvor det var meget egocentrisk, hvor man sagde, hjernen, det var ligesom øverst i hierarkiet, og så kom resten efter. Vi har fundet ud af, at det hele sker i feedback, og du kan ikke vælge et sted at starte eller ej. Det hele influerer på hinanden. Er det noget, som, altså begrebet, er det noget, som bliver brugt nu, sådan bevidst i skolesystemet, ved du det? I det etablerede sådan Ja. almene Ja. system er det ikke noget, der er voldsomt udbredt, fordi det primært for nu bliver brugt inden for specialområdet, specialpædagogik. Mm. Øh, det er Ja. det, neuropædagogik typisk bliver brugt til for tiden. Det startede med at være sådan en rehabilitering af hjerneskadet. Så fandt man ud af, at man kunne rehabilitere, man kunne Mm. hjælpe hjernen i gang igen og genfinde nogle af de, blandt andet nogle af de funktioner, som var tabt, kan man træne op igen, fordi hjernen er plastisk, hvis man tilrettelægger det sensorisk, hvis man lærer på en anden måde, end at få det fortalt eller vist på en tavle. Og det gør man så også i for eksempel undervisningssammenhæng i specialklasser, hvor man har en lidt mere, ja, Ja. ja, neuropædagogisk tilgang, ja. Mm. Ja. Ja. Ja, Men det, nej, det er det, ikke noget, det, der er udbredt i det almene endnu. altså det giver mig jo faktisk lyst til at sige en hel masse, men det tror jeg bare ikke, jeg gør, fordi så kommer vi over i noget helt Ja. andet. Men ja, det er altid så sjovt for mig, eller spøjst at tænke på det her med,
mange af de ting, man gør i specialklasser, altså fordi det fungerer. Hvorfor er det egentlig, man ikke bare gør det fra starten i den almindelige ramme? Men det kommer lidt ud over sådan lidt emnet i dag, så det tror jeg bare, vi sådan lige lukker ned der. Det kunne vi sagtens tage mere at snakke om på et andet Ja, tidspunkt, lige fordi præcis. jeg er helt Lige enig. præcis. Jamen, det er jo, altså seriøst, det er virkelig sådan et spørgsmål, man bliver nødt til at stille det. Og det kommer jo helt naturligt, når man også er i den her, altså i det her miljø, som vi er i, som er unschooling-miljøet, ikke? Fordi det her, altså nu hvor du forklarer omkring neuropædagogik og det holistiske, og altså vi alle sammen er individuelle og sådan noget, og ligesom se på, om der er ikke noget, der kommer før noget andet, det er et samspil og sådan nogle ting. Altså det er jo sådan noget, der på en eller anden måde er lidt indlysende, når man lever med sine børn i den her meget integrerede livsstil, som unschooling jo er, så bliver det bare så på en eller anden måde så indlysende. Så det her med, ja, at det kan være noget, man ikke gør. Ja, lige præcis. Og så Det, det er forholdsvis en ny viden, hedder det så. ja, ja, Men ja. ja, det er Ja, det er en lang sådan er der så snak. mange ting, der er ny i gåseøjne viden, ikke? Mm. Men som jo i virkeligheden et eller andet sted bare er en retur mod altså den biologiske, den biologiske måde at Ja. anskue menneskelige relationer og læring på, tænker jeg. Så ja, men det er i hvert fald, altså det er bare super, super spændende. Jeg har lyst til at hoppe en lille smule ned i sådan selve artiklen, som du også har skrevet. Den er jo, altså, det handler jo sådan om processen med at lære at læse og skrive sådan mere specifikt. Du skriver nemlig, jeg skal lige finde det her, så jeg citerer det korrekt. Hvis vi ser læsning som noget, der sker, når hjernen er parat, kan vi i mange tilfælde undgå at opfatte det som en udfordring overhovedet. Jeg er sådan, yay, fordi det taler jo lige ind i, sådan, som jeg også tænker om tingene, og sådan, som jeg ser på det. Men altså, det giver mig lyst til at sådan spørge dig omkring din sådan personlige mening med den viden, du har om Mm. neuropædagogik, og om den måde at se på læring og mennesker på. Hvad er så din personlige forståelse af årsagerne til dysleksi? Så vil jeg starte der, hvor vi, når vi nu har den hjerne, vi så heldigvis er udstyret med, så har vi jo en masse funktioner, vi kan rent evolutionært. Vi bliver sultne, fordi vi skal have noget at spise for at overleve. Vi bliver trætte, fordi vi har brug for at sove. Vi danner relationer, fordi vi har behov for fællesskab for at klare os i den vilde natur mod rovdyrene. Der er ikke noget som helst evolutionært, der taler for, at vi skal lære at læse. Det er kulturelt betinget, besluttet, at det er en evne, vi skal have. Sagt på den måde, at når vi ser på, at nogen ikke lærer at læse, når man godt kunne tænke sig, at de gjorde det, så er det fuldt forståeligt, at de ikke gør det, for der er ikke noget som helst i dem, der er wired til, at det er en nødvendighed, at de skal kunne. Det er derfor, jeg tænker rent personligt også, at når vi er klar, når hjernen er klar, så er vi også mere motiveret for at gøre det. Jeg kunne tænke mig lige at tage den med, fordi jeg har også tænkt, at der er forskel på at skrive og læse, og det giver den mening for resten, jeg skal sige her, at skrive er noget, vi kan, før vi lærer at stave, og skrive er også noget, før vi lærer at læse, fordi skrive er en motorisk færdighed, som at Mm-hmm. tegne, det er at kunne kopiere et Ja. billede, du ser. Ja. Det kan være rimelig simpelt. Der, hvor det begynder at blive mere teknisk, er så at koble det på, at det her lille tegn, vi sidder og laver, det betyder noget. Og når vi så skal lære at læse, så skal vi både lære, at det bogstav, det tegn, vi ser, betyder noget. Vi skal lære, at det er fonetisk, altså det har en lyd, der binder sig til det billede. Og at de her forskellige små tekstbider, vi ser, bogstaverne, vi ser, og lydene, vi ser, også ændrer sig lidt, og man siger A eller Å, det kan man også. Altså, er det A eller A? Det kan være svært for mange at finde rundt i. Men der, hvor den så for mig rent personligt, har jeg en teori om, for nu er jeg ikke hverken læsevejleder eller ekspert i læsning specifikt, men set ud fra sådan neuropædagogisk, så kan man sige, læsning det forudsætter en evne til at skabe et mentalt billede af den mening, som teksten beskriver. Hvis vi læser ordet ko, så giver ordet kun mening, hvis vi ved, hvad en ko er. Man kan så sige, når vi så begynder at læse, og så har vi et vist behov for at kunne skabe nogle mentale billeder af det, vi læser.
Ja, man kan sige, det er også derfor, når man ser sådan nogle pegebøger for børn og for små børn, så er der et billede af en bil eller en ko, og det står med tekst, og der er et billede i, så lærer man til at kæde sammen, hvad Ja. det ord, man læser, betyder. Øh, så når vi nu har en masse, jeg kunne godt tænke mig at gå lidt ind, nemlig når vi har en masse børn, mennesker på Sudbury-skoler, som påstår, at de ikke har ordblinde, Ja. så har jeg min egen personlige teori om, at børn, der befinder sig på Sudbury-skoler, øh, har større mulighed for at bevæge sig frit. De har større mulighed for at være i kontakt med sin omverden. De har større mulighed for at tale sammen, både op og ned i alder, ikke kun med jævnaldrende, og med voksne, der er engageret og har lyst og ved noget om de ting, der bliver spurgt om, eller undersøger det sammen med dem. Så på den måde udvikler de her børn, mennesker, der nu går på Sudbury-skoler, et ordforråd baseret på ting, de har mødt i deres hverdag. Mere end måske en 7-årig i en dansk skole, som er der fra 8 til 13-14 stykker, ser de samme mennesker, de samme ting. Så den her ting, der skal til med at danne mentale billeder, gør, at når Sudbury-elever så er klar og modnet, har lyst til at lære at læse, og derfor er motiveret for at lære at læse, så lærer de også at læse hurtigere, fordi de kan skabe de her mentale billeder, for de ved, hvad det er, de sidder og læser op. Så når vi tvinger nogen til at læse ord, så skal de læse et bogstav ad gangen. De skal læse det fonetisk. Der er A og et B og et E i abe, og så skal man sidde der og hakke sig igennem. Ja, og det bliver jo Og kun hvis man, sværere, hvis man så heller ikke rigtig helt er motiveret for det, hvis man nu ikke rigtig synes, det havde relevans, og man egentlig ikke sådan, men egentlig bare hellere vil være ude og lege og kravle i træer, eller sidde i sandkassen, eller hvad man nu ville, ikke også? ja, hvis det er det behov, man føler, når man sidder der som en lille menneske, og bare gerne vil ud i klatretårnet, bare gerne vil ud og spille noget bold, bare gerne vil ud og rode i græsset, og spise noget jord, altså det behov er der jo, fordi kroppen og hjernen har behov for at sanse. Vi har behov for at stikke hænderne ned i jorden. Vi har behov for at hive nogle planter op og se, hvad sker der med dem, når vi plukker bladene af, og hvad sker der, når jeg løber lidt for hurtigt ned ad bakken og falder. Det er sådan vores evolutionære behov for at træne vores hjerne simpelthen, fordi når der sker, når vi sådan udfolder os fysisk, så danner hjernen en masse sammenhæng på tværs af sådan hele det neurale netværk. Vi løber ud og leger og spiller bold, men samtidig, når vi sparker til den bold, så laver vi krydsbevægelser, som styrker de to hjernehalvdele, der skal tale sammen, når vi skal lære at læse. Jeg synes, det er interessant det her med også, at meget af den måde, som man anskuer og griber læring an på sådan, i det traditionelle system, er jo bygget på et grundparadigme, der siger, at børn ikke selv ved, hvad de har brug for, og ikke selv kan styre den her læreproces, fordi ja, så er alle mulige ting, så kommer der alle mulige postulater, ikke? Og det synes jeg jo, det du siger her, jo egentlig også taler lidt ind i det her med, at vi fra naturens side er wired til at vide, hvad vi har behov for, og i hvilken rækkefølge vi har behov for det, og i hvilket omfang, og altså hvordan og hvornår, og sådan noget. Ja, det lyder meget praktisk. Altså, vi er sådan, neuropædagogik tager også sådan epigenetikken med. Altså, vi har nogle medfødte sådan, genetiske aspekter, som jo er determineret af, hvilke forældres gener og så videre, der nu er i os. Men det determinerer jo ikke nødvendigvis, hvilke dele af de her gener, der så kommer til udtryk, fordi hvordan vi så udvikler os derfra, er jo et spørgsmål om, hvordan samspillet er mellem, hvad vi nu mødes af de ydre påvirkninger eller udfordringer, og hvordan det spiller sammen med de genetiske dispositioner, vi har i forvejen. Nu sagde du jo også det her med, at det ikke er et evolutionært eller et biologisk behov at lære at læse. Kan man lære at læse uden at blive undervist i det? Min ren personlige erfaring er, ja, nu har jeg en på 10, som lærte at lære det. Det var en proces, der startede, da hun var 1,5-2 og begyndte at spørge til bogstaver, og så svarede jeg på det, og så har hun, uden vi har sat os ned sammen, nu er hun rimelig hardcore både på dansk, engelsk og koreansk efterhånden.
Og så har jeg en 8-årig, som til nøds viser lidt interesse, men og kan skrive sit navn på 2 bogstaver, men ellers er så pisselig glad. Altså. Jeg har ikke undervist nogen af dem, men de er jo gået i hver sin retning. Så ja, man kan godt lære at læse uden at blive undervist. Der er også mange, der lærer at læse ved at blive undervist. Det gjorde jeg selv, men jeg Ja, tror nu mere, det er helt en forstand, at man har ramt. Så har man ramt et par stykker, der er genetisk disponeret for det, og et par, der ikke er. ja, for det var det næste, jeg sådan lige ville sige, det her med, at så er det nok, fordi man har ramt det punkt, hvor alle de her ting, som du har nævnt før, også spiller sammen. Altså man rammer det punkt, hvor motivationen er der, og hjernen er parat, og at det hele ligesom spiller sammen, for at nu kan vi faktisk lære det her på en måde, som er forholdsvis problemfri og nemt flydende, ikke? Altså, jeg synes, det er virkelig interessant. Jeg kommer også til at tænke på, når du så siger, at ja, de er gået i 2 forskellige retninger, og den ene egentlig, så sagde du faktisk, er pisse ligeglad. Ikke også? Ja, det ser. Jamen, hvad så? Hvad nu, altså, hvad nu, hvis det aldrig bliver lært? Ja, det er da Ja, et nu godt spiller jeg spørgsmål. djævelens advokat lidt, ikke? Ja, ja. Altså, hvis det aldrig bliver lært, altså lige her, der tænker jeg, at der skal vi da være super glade for den tidsalder, vi lever i. Der er så meget fart på udviklingen inden for IT. Altså, hvis hun ikke lærer at læse, så kan hun vel genkende, altså hun kan genkende tegnet for, hvad hedder sådan noget, tale til tekst, når hun skal søge noget på YouTube, så kan hun indtale, hvad det er, hun gerne vil søge efter, så popper det frem. Det er bare virkelig sådan et utroligt interessant spørgsmål at stille, fordi det er jo det her med læsning er jo en af de store biggies. Og det bliver jo altid, eller ofte stillet op, som det her altså meget vigtige, eller meget vilde skræmmescenarie. Altså, at, jamen, altså, hvad nu hvis de aldrig lærer at læse? Så bliver de også analfabeter. Og det er jo interessant i det hele taget. Altså, hvad er det overhovedet at være analfabet? Altså, hvad er det overhovedet? Hvad betyder det for det første overhovedet, ikke? Og kan man klare sig uden at læse? Og jeg synes, de her spørgsmål er så vanvittigt interessante, fordi netop, som du også startede med at sige det her med, at det faktisk ikke er et evolutionært behov, eller et behov fra naturens side, men det skriver sig ind i den kultur, vi er i. For jeg er fuldstændig enig i, at i den kultur, hvor vi lever i, der er det at kunne læse jo et vanvittigt, nyttigt og vigtigt redskab. Og det er jo fordi, det er et af de essentielle værktøjer i vores kultur. Og jeg har det jo sådan, at altså, min tro på mennesket ligger jo i, at der er jo ikke nogen, der ønsker at være hjælpeløse, så alle vil jo gerne kunne klare sig selv, alle vil gerne kunne indgå som en del af det samfund, som de lever i. Man vil gerne kunne begå sig, ikke også? Så når man ser, at der er nogle værktøjer, der er nyttige og praktiske at kunne bruges, plejer man og gerne vil lære dem, så på et eller andet tidspunkt får de fleste jo øjnene op for, at det er smart at kunne læse, ikke? Lige præcis. Det er jo sådan det er jo bare trust the process. Det er jo nok det, der især mangler, tænker jeg. Altså, det, der også interesserer mig, det er jo også at dykke lidt ned i, hvad er det her med ordblindhed, og kan det virkelig passe? Altså, jeg læste jo på et tidspunkt, at 13% af eleverne i 9. klasse er ordblinde, og det kan jeg bare ikke. Altså, jeg har det sådan, det er bullshit. Altså, undskyld, jeg er nødt til at sige det, som det er. Excuse my French, det kan simpelthen ikke passe. Altså, det kan jeg bare ikke få til at passe nogen steder hen. At det skulle virkelig være sådan, at fra naturens side, så skal det være så svært. Jeg tror, det er kontekstskabt. Altså, det er sådan, jeg har det. I min overbevisning er det 100% kontekstskabt. Jeg er ikke blind for, at der selvfølgelig er nogle hjernemæssige og nogle kropslige ting, der spiller ind. Det er jo det, vi dykker lidt ind i her, med parathed og kognitiv parathed og sådan nogle ting. Men det er bare voldsomt interessant at undersøge, hvad forholdet er mellem de ting. Ja, så kan man sige, at 13% er ordblind, ja, i forhold til de kriterier, vi har sat for, hvilken hastighed de skal kunne læse, og hvor lange ord de skal kunne læse. Jeg tænker, vi skal se det i en anden kontekst, der hedder, at det her noget, den enkelte ordblinde føler er indgribende i hverdagen. Mm-hmm. Og i så fald er det noget, de har lyst til og føler behov for at få gjort noget ved, eller har de det okay med det, og så kan vi måske se på, hvordan kan vi så støtte op om, at de kan læse nogle af de tekster, hvilke hjælpemidler kan vi så bruge til det, hvis de, altså i stedet for pressen til at sige, du burde læse bedre, og så sige, okay, der er du ikke i forhold til de kriterier, vi har sat. Er der noget, du har lyst til at læse, så kan vi finde en anden måde at læse det på.
Det er vel også, altså tænker jeg, en stor del af årsagen til det her med, at man simpelthen ikke har fænomenet i så på i skolerne. Altså fordi det ikke bliver gjort til et problem. I virkeligheden handler det jo egentlig bare om tid. Altså netop at give den her tid til, som du også skriver om i artiklen, ikke? At hjernen modnes i forskellige tempo. Mm. Og når man kan få lov til at vente, til man er klar, og til at alle vilkårene ligesom er på plads på den mest optimale måde, uden at der er nogen, der på det, altså inden det tidspunkt begynder at sige, der må være et problem, det her det går ikke lige efter planen, skulle kunne være sådan her, ikke? Altså det er jo fordi, man går ind og erklærer, at der er et problem. Og så er vi jo Mm. tilbage ved den her med, at man forventer noget på et arbitrært tidspunkt. Og når der så er nogen, der ikke kan følge det, så begynder vi at tale om, at det er nok også fordi, de er ordblinde. Jeg tror, det er det, der virkelig er interessant for mig at tale ind i, det er det her med, jamen, altså som du ligesom også starter med at sige, at hvis vi anlægger et andet perspektiv på det, så behøver vi måske ikke at se på det som en udfordring. Nej, vi kan jo bare Ikke? sige, altså, kan du finde den information, du synes, du har behov for at Ja, leve det liv, du har det godt med? ja. Og så kunne jeg tænke mig også at sige den her med, i forhold til tempoet, sådan, hvad hvis de aldrig når det? Altså man kan sige, vi kan rehabilitere hjerneskadet, vi kan genoptræne ældres hukommelse, hjernen er plastisk, hjernen lærer hele tiden. Jeg synes da, at det var meget udbredt under nedlukningen, at der var en masse mennesker fremme i medierne, som var så glade, fordi nu havde de genoptaget en gammel hobby, eller nu havde de lært sig selv at strikke, eller sådan et, ja, fordi du har tid, fordi du har lyst, fordi du er motiveret. Hvorfor skulle du så ikke kunne lære at læse, hvis du satte dig det for? Noget andet, jeg også tænkte lidt på, da jeg læste din artikel, fordi at, altså, du taler om det her med, at læring ikke er en isoleret proces, en isoleret kognitiv proces, men det er den her altså det er en hel mekanisme, der skal anskues som en helhed. Og du nævner jo nogle forskellige øh, punkter, der ligesom indgår i den mekanisme. Læringsmiljøet, interoception, Mm. som er kropslige og emotionelle signaler indefra. Så Mm. nævner du relationer og fremhæver erfaringer. Og så tænker jeg sådan på, er der noget sådan hierarki i de vilkår, eller de ting, der spiller ind her? Er der noget, der er vigtigere end andet? Er der noget, der kommer før noget andet? Det er cirkulært. Der er ikke noget hierarki i det. Man kan sige, hvis man nu er blevet mødt af og har skabt sådan en erfaring med, at relationer er det, og at man kan stole på sin omverden, man kan stole på, at man kan få den hjælp, man beder om, øh, man har en tro på, fordi man har erfaret, at man kan det, man sætter sig for. Så kan man sige, så er det jo et rimelig godt udgangspunkt, når man så, hvis man møder en omverden, der siger, nu skal vi lære noget andet, og på en anden måde, så har man måske en større tro på i sig selv at sige, okay, det er ikke den her måde, jeg plejer, eller jeg foretrækker, men lad os nu se, hvad der sker. Men hvis man nu er vant til at blive mødt af at spørge om hjælp, og så få at vide, ja, men det må du lige finde ud af, nu skal du altså bare lige prøve selv, og så giver man jo op. Og når man så møder en udfordring i et læringsmiljø for eksempel, eller sin omverden, som man kunne bedre kalde det, som så sætter et krav eller en forventning om, at det her skal du kunne lære, eller det her kunne være fedt, hvis du kunne, men vi gør det på en anden måde, end du plejer, så kan man hurtigere miste troen på sig selv, for man er vant til, at man kommer ikke nogen vej med det alligevel, og så giver man op. Men man kan ikke sige, at det er hierarkisk på nogen måde. Det hele hænger sammen. Det giver super god mening. Jeg har også siddet og tænkt lidt på undervejs, fordi at det her med hjernens parathed, altså jo virkelig er vigtigt og spiller så stor en rolle, og man jo i grund sagtens kan have et barn, som virkelig gerne vil lære at læse. Altså det synes jeg faktisk tit, at man hører om i familier, hvor for eksempel et barn kan læse, og det andet ikke kan. At det barn, som så ikke kan læse, bliver sådan, det vil jeg altså bare også virkelig gerne kunne, ikke også? Men jo ikke nødvendigvis, selvom at ønsket er der, ikke nødvendigvis er der hjerneparathedsmæssigt. Nu taler vi jo i omskolingssammenhæng, så selvfølgelig er der et ønske fra barnets side om at få den her hjælp. Men har du så nogle gode råd til, hvad man kan gøre for at hjælpe sådan, i forhold til, hvordan man kan bruge neuropædagogik? Ja. Helt konkret.
der er jeg kæmpe fan af, at vi i tale sætter alting. Mhm. Sige, okay, jeg kan godt høre, at du vil gerne kunne læse. Det vil jeg gerne hjælpe dig med. Der er mange forskellige måder at lære dig at læse på, og jeg synes, vi skal prøve med i den rækkefølge, du kunne tænke dig at gøre det. Mhm. Øh, så kan du måske selv gå foran og sige, den måde, jeg lærte at læse på, kunne jeg godt tænke mig, hvis du er okay med det, at vi prøver, når vi er ude. Så hvis vi går forbi Rema, der er nogle bogstaver deroppe. Du kan altid spørge mig, hvad står der der, hvad er lydene, men hvis du virkelig gerne vil lære at læse, og vi gør det lidt hurtigt, så lad os tage det på den måde, at jeg siger, der er et r, og et e, og et m, og et a, eller et a. Rema, Rema. Og så simpelthen gøre dem opmærksom på, at nu gør vi det her noget mere koncentreret, fordi de har bedt om det, og det er en af måderne, det kan gøres på. Velvidende, at de kan også bare sige stop, og så lader man være igen, fordi det skal ikke blive et pres. Og så sige, vi kan også sætte os ned og læse i en læs-let-bog, de her to enstavelsesord og to bogstavsting. Vi kan, vi kan gå ud i, vi kan have en sandbakke og bruge fingrene, og så kan vi prøve at tegne efter, sådan rent det skrivetekniske, tegne bogstaverne i sandet, så det hurtigt kan viskes ud igen. Og tale med sit barn om, hvad kunne du tænke dig, vi prøvede først? Hvad skal vi prøve næste gang? Er der noget, vi skal gå tilbage til? Og være ærlig om at sige, at det er en proces, og det tager tid, for det tager tid at lære ting. Og måske nævne det sidste, man selv har lært, som var lidt svært, og hvad man så selv gjorde. Og så respektere, når barnet ikke gider at høre mere på en, og så lægge det på hylden til barnet nævner det igen. Du nævner også i artiklen nogle helt præcise øvelser, sådan finmotorisk, noget med at lege med modellervoks og sådan nogle ting. Og det får mig til at tænke på den der Davis-metode. Det er en metode, som bliver brugt netop til at afhjælpe dysleksi og hjælpe de børn, som kæmper med det. Og der indgår netop altså det her med at sidde og lave bogstaverne og lave forskellige ting i for eksempel modellervoks, eller klippe det ud, eller altså måske følge bogstaver, der er klippet ud i sandpapir, for eksempel. Sådan, så Ja, ja. bruger kroppens... ja, altså, jeg ved heller ikke rigtig noget om det. Jeg ved bare, det får mig bare til at tænke, fordi nu skriver du jo, lege mulig vokser klip med saks, så tænker jeg, det er det samme, som jeg har hørt om i den her metode, ikke? Det er Så rigtigt. Altså, der kan man jo så, hvis man har lyst til det, kigge mod for eksempel Maria Montessori, ja, som netop har det sensoriske aspekt med, men også præsenterer ja, børn for bogstaver ret ja. tidligt. Øh, som netop går ud på, at hvis vi udvikler vores motorik til for eksempel at bedre kunne holde på den blyant eller kuglepen, der du skal skrive, så øger det jo også sandsynligheden for, at barnet føler en succesoplevelse, når de så sætter sig ned og vil begynde at skrive, for eksempel, hvis de rent motorisk formår at styre blyanten, som de godt kunne tænke sig, det er klart. Her taler vi så om nogle konkrete værktøjer eller nogle idéer til, hvad man helt konkret lavpraktisk kan gå ind og gøre for at hjælpe sit barn med at lære at læse. Men det er så her, hvor det er vigtigt, at man så ikke glemmer den vinkel, der hedder frivilligheden og motivationen, og at det ikke skal blive til et stress. Fordi hvis vi ryger over i, at det bliver til et stress, så kan man vel lege modellervoks og hoppe på hoppebolde og hvad ved jeg, lige så meget man vil. Så går man jo ind og modarbejder effekten af de gode Ja, øvelser. præcis. Det allerbedste, helt konkrete værktøj, man kan tage, det er at lege så meget, det Mm. overhovedet kan trækkes. Mm. Ja. Ja, det er jo så spørgsmålet, om forældre så kan hvile i det. Jeg tænker, der er mange, som lytter med her, som måske enten har oplevet det, stået i det, eller måske står i det nu. Det er da i hvert fald noget, de fleste af os, når vi begynder på unschooling, oplever. Det er den her med, hvor meget skal jeg gribe ind, pres på, Mm. hvor er grænsen mellem at opmuntre, støtte, pres på, hvornår manipulerer jeg, hvornår hjælper jeg, altså alle de her overvejelser, ikke også? Um, Mm. er jo ikke, altså det er jo ikke simpelt overhovedet. Hvis vi skaber rammerne for, at vores børn kan bevæge sig, at de kan spille musik, hvis det er det, de vil. De kan høre musik, de har nogen at snakke med og spørge til råds, de har mulighed for at sidde i mørket. Hvis vi skaber de rammer, der er, så børnene kan udfolde sig i lige præcis det, de har lyst til, så er det number one best advice. Fordi læsning og skrivning er ikke et sted
inde i hjernen. Vi kan ikke måle et sted, hvor der lige sker én ting, når vi læser. Vi kan måle aktivitet bredt over hele hjernen, på tværs af mange forskellige dele af hjernen. Så når vi har været ude at klatre, så har vi styrket samspillet mellem hjernehalvdelene. Når vi har hørt musik, så har vi trænet vores ører, som vi bruger til at høre, som vi også bruger til det fonetiske i at høre lydene i bogstaverne. Når vi har tegnet, har vi styrket vores finmotorik. Når vi har spillet bold, har vi også lavet flere krydsbevægelser. Og når vi har samtaler eller samvær med folk, som vi har det rigtig godt sammen med, så sker der et kemisk bombardement af glæde inde i vores hjerne, som styrker vores generelle trivsel og vores generelle tilfredshed i livet, som gør, at vi har de allerbedste forudsætninger for at lære det, vi gerne vil lære, når vi er klar til at lære det. Ja, nej, men det er jo bare interessant, hvordan det faktisk bringer os tilbage til, at altså, hvad er egentlig den vigtigste forudsætning for læring? Om det så er at læse og skrive, eller regne, eller kunne køre på cykel, eller whatever, så er det jo trivselen, først og fremmest, der skal være til stede. Ja, vi skal have det ret. Ja. Så skal vi nok klare alt det andet bag. Ja, og det synes jeg bare, du fik formuleret så fint lige her. Så det tror jeg egentlig, at vi skal måske bare lade det være sådan konklusionsordet. Tusind tak, Emilie.